Kontrol om automatik er slået til på en stil IMO. Start med at åbne klappen på din IMO. Gå ned i græsslåningsplan. Tryk OK. Kig på den, der hedder automatisk. Den skal stå til. Hvis denne står til fra, trykkes OK, og man vælger med pilene til OK. Derefter vil man kunne se, at automatikken er til. Hvis automatikken er slået fra, vil det se således ud. Når automatikken er slået til, vil man også kunne se oppe i denne lille bjælke, at der er et A inde i en firkant. Det ser således ud.